som om at livet var en test, da finansloven blev fremlagt for næste år. Og man kunne græmmes lidt over, at DF holder fest, hver gang en flygtning får forringet sine kår. Vores hospitaler, de kan ikke følge med, og der er en syvende del pædagog per flyverdragt. Hvad må vores regering så har tænkt at gøre ved det? De gør det billigere at købe sig en jagt. Og for asylansøger, der er planen lagt, vi sender dem derud på en øde ø, hvor de kun har hinanden til den dag, hvor de skal dø. Så kan vi være lykkelige og ikke engang forsøge på at tilbyde hjælp og sejle dem hjem. Vi vil ikke engang savne dem, for Martin Henriksen går igennem ild og vand for at gøre livet surt for alle de brune, så han kan sidde og mæske sig i dejlig flæskesteg og gøre Danmark til en hvid kommune. Han skulle fandme have et los, oh, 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 lige i sin nos, oh, oh, oh. Der kan godt være udfordringer med integration, men DF's plan er både dum og ondskabsfuld. Bare lad være at prøve for dem med en anden religion, bliver først danske, når de spiser svin til jul. Vores klima ændrer sig, det går af helvede til, men vi bruger penge på en grænsebom. Lad os bekymre os om det, der virkelig er på spil, og vise, at Danmark er et land med hjerterum. Og til regeringen og DF er min dom, de burde sejle ud på en øde ø, hvor de kun har hinanden til den dag, hvor de skal dø. Så vil jeg være lykkelig og ikke engang forsøge at tilkalde hjælp eller sejle dem hjem. Jeg vil ikke engang savne dem. Jeg synes, at Danmark skal gå igennem ild og vand for at bevare vores gode rygte. Så lad os nu stå sammen for fan og finde en bedre plan, så vi kan hjælpe dem, der er nødt til at flygte. Der er plads nok her hos os, oh, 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 oh. Vi har plads nok her hos os, oh, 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 oh. Hvad så, Danmark? Kan vi ikke gøre det lidt bedre?